Nu har jeg prøvet lidt med den her Stoeger XM1 med integreret lyddæmper herude, og det må jeg sige, den tager virkelig meget af knaldet. Omkring 40-45 skud, så skal den lige pumpes op igen. Der er mulighed for at fjerne noget, ændre længden herom, man kan tage nogle afstandsskiver ud. Kolben her, der er der et andet stykke med, den kan man lige fjerne med to skruer. Der er en, der er lidt højere, hvis man har en kikkert med højere montage, eller den her, den passer nu. Højden her passer rigtig fint til mig. Men der er en, der er en lille smule højere. Det samme skæftet her, den blå del her, kan man også skrue ud hernede. Der fylder der en sort en med. Der er en lille smule tykkere, hvis man godt vil have et lidt tykkere greb her. Og så er der jo en lille picatinny-skinne. Man kan montere et eller andet udstyr. Det samme over på den anden side, hvor der så også er den her holder til enkeltskuds adapteren her, så man bare lige glider ind på plads. Det er faktisk et ret smart system. Ind med den, så er der en magnet, der holder den på plads. Og det samme i holderen herhenne. Magasinet. Altså, det fungerer. Men jeg vil sige, det der med, at man skal dreje det baglæns, og så skal man lade havlene baglæns ind i den her. Det synes jeg er en lille smule bøvlet, hvis jeg skal sige noget negativt. Men det er nok et spørgsmål om at vende sig til det. Det synes jeg lige, det er lidt langsomligt at lade det på den måde der. Men igen, det er jo alt efter, hvad man er vant til. Et let luftgevær og virkelig velskydende. Og så er det jo altså en pakke her, hvor du får en rigtig fornuftig kikkert. Super god aftrækker. Den er jeg virkelig imponeret over. Vi har sikringen hernede. Man kan se på den her side, når den er rød her, så er den afsikret. Nu er den sikret. Nu har jeg prøvet lidt forskellige hagl her. Nu prøvede jeg de tungeste af dem her, og som I kan se her, på 25 meter, 9 skud, der faktisk sidder rigtig godt, så det her ved jeg ikke lige, hvad jeg har lavet der. Det tror jeg må skyldes mig. Virkelig, virkelig fornuftig sæt, og den, I kan gå ind på Pamhule Jagt og Buegrej, der har fået en masse af dem her hjem. De er højst sandsynligt rimelig hurtigt væk, fordi til den pris her, når man får så meget for lige omkring 4.000 kroner med pumpe og alt det hele, kikkert, montage, jamen så det kan simpelthen ikke gøres billigere.